Den skal altså være så vildt, så den kan gå om på taget her, når ikke der er spændt nu efter. Det er også måske, at han kan få en bedre start. Søndergaard. Yes. Værsgo tilbage. Ja. Det starter nok også lige højt nok gear, vil jeg sige. Der er meget bil den bane her nu, den kører ordentligt og det hele med den. Så ja, der bliver sagt her. Okay, så er det Bens tur her. Så vi kan se, at Bens Skov han kan komme med en pull-off her også, ligesom Søndergaard Stefan her. Værsgo til Bens Skov! Og hold nu! 650. Og der skete et eller andet der.